Jeg typ, i dag vil jeg lave et hår til jer, eller et sommerferiehår, jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det, men sådan et hår er et hvad jeg sådan har købt også til mig. Og jeg tror bare, at jeg er i gang, det er alt langt. Men det første, jeg vil, jeg har købt tre neglelakker. Og det første, jeg starter med, det er sådan den her fra Rimmel London, og den er i farven. Nej, der står ikke lige ved farve, men det er sådan en, hvis I kan se den sådan her, virkelig sommerfarve, og den er rigtig pæn. Og det er der, og det er sådan en stor børsten, den er sådan virkelig sådan tyk, man kan lige på åben. Sådan det der, det er sådan meget tyk og aflang. Men det var den første, og den købte jeg i Aalborg. Så, hot makeup. Nej, og det er faktisk også den, jeg prøvede, der bare gået lidt af. Men det er også en sommerfarve, og den købte jeg i Føtex til 25 kroner. Den har den kostet noget med 75. Jeg ved ikke, jeg kan ikke huske det. Den købte jeg Mallorca i det hotel, hvor jeg boede, fordi at mine tær og negle var så grimme, og man skulle ligge på poolen hver dag. Og så var det så pinligt, så jeg ville få nejlagt på for at dække det. Så vælger jeg så den her røde, fordi den passede til det bikini, jeg havde. Og den kostede 3 euro. Så har jeg et par solbriller. Det er sort. Det første sådan. Det her, det er sådan sort, og så er der to prikker. Og så er det brunt, og så er den her, altså bare sort. Til 10 kroner, eller fra. Den er fra, de er fra, hvad hedder det nu, Fakta. Så den er fra 30, eller så ned fra 30 kroner til en 10'er. Og dem er jeg rimelig glad for. Jeg har faktisk også et til personer, der er købt. Undskyld. Men dem her til 10 kroner, så hvis de faktisk 30 kroner, vil jeg kan købe dem. Fordi jeg købte faktisk dem her et par fake Ray-Ban fra Mallorca, men de er jo ikke så sådan, det var bare for sjov, jeg ville købe dem, eller ikke for sjov, men altså, det var ikke sådan. Så ville jeg begynde med tøjet. En Levi's t-shirt, sådan helt normal, jeg tror jeg måske er nødt til at rejse med. Sådan helt normal. Så blå i en sådan lidt løs i det, og med, så, med mørkeblå kant, og så er den nederfra hvid med sådan nogle mørkeblå stjerner, det er 499. Så fra H&M har jeg købt en hættetrøje, hvid og sort til 180 kroner, der er nok mange, der kender det, men det er dejligt at have sådan bare til sådan en dag om. Og så har jeg en topshop, nej, nu købte jeg faktisk over nettet den her. Nej. Nej, det gør jeg ikke. Undskyld. Den købte jeg i København i Topshop. Fordi jeg bor i Nørreland, så min mor var på København, så der er jo lige derovre mange gange, eller det har været mange gange, så købte jeg den her. For Topshop, lang eller kort, med lange ærmer til den plan til 400 kroner. Så har jeg købt to trøjer fra H&M til 80 kroner, bare sådan til at have en, de er sådan dejlige her. I det her mønster, nej undskyld, jeg var lige kommet fra. I det her mønster, med sådan mæren, og så med sådan en sønning på sådan rose, til 80 kroner for stykket, så det var ikke så galt, det var ikke der, hvor jeg købte. Og så i sommerferien, der har jeg lavet min egen trøjer, eller, altså jeg har lavet farven selv. Og sammen med min veninde har jeg lavet den lilla, så jeg viser lidt, hvis man skulle sige, at vi skal bruge en hvid t-shirt fra H&M eller sådan et eller andet sted. En billig en. Og også den lige købte kun 50 kroner, og det var sådan en billig, som vi finde. Og så er farven til 80 kroner op i Matas. Bare sådan, at jeg har købt en skridtink, så man kan sådan bruge det til det her, der er her på billedet. Så en pude, og man kan farve alt, det er helt vildt. 80 kroner. Og det var så den her, den lavede jeg så alene, og det så den fik jeg så resultatet af, så det kom til at se sådan her ud.
Og den har altså været helt hvid, den her trøje. Men vi kan se, at det der ikke er farvet helt pink, det var hvidt i starten. Men så skulle jeg vaske den, så den ikke smittede på andet tøj, jeg havde indvendt eller sådan noget. Eller min bukser eller på andres tøj. Men så blev den så lyserød, for jeg troede, den var helt tør, men det var den så ikke. Men det irriterer mig ikke, men så må jeg lave en ny eller ikke. Jeg ved ikke. Men også i lilla også. Men den mislykkedes, og det var den første, jeg lavede. Det var kun ærmerne, der blev hvid og lidt bag på sådan et stykke op i hjørnet heroppe. Men ja, og så skulle man bruge det der. Så har jeg også i H&M købt. Den her blonde. Og den er jeg så rigtig glad for i sort og hvid. Nej, sort og den her blonde farve. Til 180 kroner per stykke. Så i din FK har jeg købt et par cowboybukser og et par lyserøde til 50, og jeg købte dem kun, fordi de havde 50 kroner til at købe. Så, og lige når det hænger på baller. Så fra Mallorca, der har jeg købt sådan en kasket her, sådan bordeaux-rød, med sådan en tekst på, bare sådan, den var rigtig sød lille, så den købte jeg. Og så købte jeg, det hænger fast, det her, nej. Så må vi vise det sådan en bordeaux, nå, sådan her, en bordeaux-rød top fra H&M, fra deres, det er noget, der hedder, det er fra Mallorca, det her. Jeg kan ikke sige, men det er fra, de hedder deres mærke, der hedder Basic, så jeg tror det er samme som Device eller sådan noget. Men de har altså ikke det samme ting, de har federe ting, der hedder Mallorca. Men så købte den her til 6 euro. Og så købte jeg en taske på et marked, hjemmelavet. Hjemmelavet, det ved jeg ikke, hvad jeg sige, men hvis jeg vil have den, 30 euro. Ja, så er det på bukser fra, hvad hedder det, Bottleloftet fra det der hedder Dightnem. Nogle virkelig elastiske til en 50'er. Nej, undskyld, det er 500 kroner. Det er mig, der pakker. Og så har jeg været i Vermona. Og der købte jeg den her top til 130 kroner. Så fra M by M, som jeg købte i Message. Der er den her bordeaux-rød med lapper på M&M. Og den her er også, de ligner sådan en størrelse ekstra small, sådan small. Men det er sådan en medium, de er virkelig lille større. Sådan. Jeg kunne godt få en ekstra small på, men det ser virkelig dumt ud. Og lige faktisk kunne have en large. Jeg ved ikke lige, men, og der var jeg altså helt vildt for stor her, så det er min lille størrelse. Så i Zara fra Mallorca, der købte jeg et par shorts, helt skrigehul. Det er synd, at I ikke kan se, hvor skrigehul det er. Det er meget mere skrigehul. Men det er 30 euro, og det var faktisk også på tilbud til 50. Faktisk rigtigt, og det var det eneste, der var bag. Så der var jeg heldig. Så for H&M Divide, et deres ungdoms, der købte den her kjole, helt sort. Bare helt normalt sådan, og så er den lidt lang. Her i ærmeren, og så er der sådan et hul på ringen.